begå selvmord. Hun havde så stort et hus, så hun måtte løbe hele natten for at komme igennem det. Og så kom hun ud i sollyset. Ja, nu kom hun ud. Du må ikke springe! Stop der! Eller jeg springer! Du må ikke springe! Tror du måske, at det er sjovt at blive drillet hver dag? Fordi man ikke har det rigtige forbind. Det passer ikke. Du mærker så meget på mig. Tak for en tid. Det passer! Kom nu, bliv hos mig. Nana, kom nu, bliv hos mig. Vågn op! Nana, vågn op! Nana! Det var sgu lige før jeg døde, der var. Godt, du lyttede til mig. Det var godt, du havde en Fanta med. Fanta, prøv den i dag, og ikke i morgen. Det kan være, det bliver din død. Okay, det er. Jeg går hjem nu. Okay. Nu eller aldrig. Vi ses. Dag og nat sover jeg sammen med min kat. Nana! Er det okay? Min veninde er lige gået. Jeg er her nu. Hun glemte sin Fanta. Hvem hun den? Den reddede hendes liv. Må jeg se? Ja, det kan jeg da godt forstå. Den smager fantastisk. Fresh! Fordi... I feel good! I knew that I would now. I feel so good! So good! I knew that I would now. So good! So good! I got you! So good! So good! I got you! Sodavand, sig mig på den måde, ved ikke hvordan jeg skal få det sagt. Fanta, ja, Fanta. Endelig kom vi hjem. Endelig kom vi hjem. Det må du ikke. Du er nødt til at begå selvmord. Jeg kan sætte den her i hovedet på dig, hvis du gør det. Hvis du giver mig en tår, så gør jeg det. Lad være. Jeg sprøjter det ud over dig. Jeg tager mig selv ind i hækken, hvis du ikke giver den. Den er meget spids. Du tager en kamp. Morning has broken like the first morning. Blackbird has spoken like the first bird. Praise for the singing, praise for the morning, praise for the spring. Hun havde så stort et hus, så det tog hele natten at løbe igennem det. Og så kom hun ud i det lyse vejr. Og så kom hun løbende ud. Hun kom løbende ud af døren. Nu kom hun løbende.
Like the first dew fall on the first grass. Min veninde er gået. Praise for the sweetness Den redder hendes liv. sprung in Det kan jeg godt forstå. when